velkommen til den her video. Vi lige smager noget chili i dag. Så den her Carolina Reaper, tror jeg den her. Rød chili hedder det bare. Den hedder, ja, de skulle sige, at den skulle være meget, meget stærk. Ja. Vi skulle putte meget, meget lidt i noget, for at... Nu har vi jo tænkt os at spise halvdelen af det her. Ja, sådan her. Så jeg lige klippe det her stykke af. Ja, jeg kan godt lige have kniv. Så vent lige. Jamen har I dem på jer nu? Nå, fordi de skal jo betales med betalingskort med det samme. Jeg putter det lige ned i mælken. Ej, det gør jeg ikke. Ja. Så kommer vi tilbage. Jeg har lige været ude og hente en dildo. Ej, det har vi ikke. Vi har den her. Skal vi skære den over? Ja, vi skal bare skære den over i halvdelen af det. Ja. Så er også sådan. Okay. Skal du ikke bare spise det her? Det ligger bare lidt. Det her. Det her skal spise. For Andreas. Fuck. Ej, man kan allerede kerner i. Nu håber jeg ikke, jeg kommer til at trykke på en kerne. Hvor ser vi? Du har sgu ikke særlig meget i. Om det er lige meget. Nej, Jannik, det må du ikke. Okay. Jeg lige var heldig. Ej. Okay. 3, 2, 1. Ej, jeg kom til at kigge på en kerne. Ah. Det er så svært. Jeg kom til at trykke på en kerne. Så hele tiden. Jeg skal spise hele af den. Det er jo ikke snak. Jeg brækker mig sgu i hækken nu. Jeg kan næsten ikke snakke. Fuck. Det her kerner. Jamen, spiller mit ud i hækken, Jannik. Prøv lige vent lidt. 2 sekunder. Det er det, han prøver at sige. Jeg tror lidt, at vi dropper det der med at spise det hele. Vi hælder bare kernerne ud. Det brænder. Jeg tror, det blev det for den chili challenge. Du var ham, der vandt. Du var ham, der spiste mest. Vi kan købe den nede i superbrusen. Vi ses.